Det er B-man her, der sidder og spiller et farming simulator. Vi skal til at høste noget og prøve nogle nye maskiner, vi har fået. Så nu venter jeg bare lige på den start. Og så håber det hele kommer til at virke perfekt. Det er ikke ligesom den video, jeg har, der hedder natarbejde, der kan blive lidt galt. Men den her håber vi kommer til at virke bedre i. Lige nu er jeg i gang med at prøve nogle nye maskiner, som jeg ikke helt ved, hvad det er. Så jeg finder ud af, hvor jeg skal hen med mit græs, og har kørt med en græsmaskine fast. Måske har jeg fundet fri, og så lidt videre. Nu starter vi. Græsmaskinen, den er der. Og så sådan der. Og ja, den er vist på det. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvor jeg skal hen med noget græs. Måske det her. Som I kan se, så den der for eksempel er nye maskiner, og ja, jeg har lidt nye maskiner rundt omkring. Jeg ved bare ikke helt, hvor jeg skal af med mit græs henne. Det er det største problem nu. Nå, her. Organized. Fuck, crazy out. Nej. Fuck, sker det? I'm sorry. Det er de her bunker overhovedet større. Det vil sige, jeg skal have mig en større græsmaskine. Ja, nej, ja. Jelly shop. Ja. Nej, jeg holder bare den her. Den skal blive med. Det er lige ud. Lad mig se. Let's throw my new. Så vi finder den maskine, jeg er i gang med. Ja, jeg har overdrevet mange maskiner. Det er sikkert. Der er også en fælde, hvor der findes. Jeg skal over til en anden mark på den her. Den gamle majsmark, som jeg ikke gik særlig godt med. Så jeg over på den her til. Og sådan. Den her episode vil blive omkring et kvarter langt, og så vil jeg optage nogle flere episoder. Så det kan godt blive på tid. Og så ja, jeg har også Minecraft, og det vil jeg selvfølgelig også gerne optage nogle episoder med noget og noget tid. Og sådan noget. Jeg har også nogle andre spil, jeg godt synes, jeg kan optage nu. Du har måske set nogle af mine videoer på min gamle kanal, der hedder Bertram Holst Bjergskub. De er ikke så populære, så derfor laver jeg en ny kanal, der hedder Bille. Så den håber jeg vil blive lidt mere populær, mere set og sådan noget. Bare lidt bedre op. Og hvis I giver mig 1000 seere, ikke? Så vil jeg lave en special episode af et eller andet mega vildt. Okay? Så bare komme med 1000 seere, så skal jeg nok gøre et eller andet. Så skriv til mig i chatten, hvad jeg skal gøre, hvis jeg kommer op på 1000 seere. Men det skal ikke være sådan mega sindssygt noget. Okay, man. Og så man kan se, hvis man trykker på, så styrer de her maskiner sig selv. Så man kun sætte 2 af dem på gangen. Så ja, så det går fint. Og jeg tror, det er sådan sådan. Det.
Ja, det skulle være at blive spire lidt her. Det går sgu fint her. Det hele går fint. Der er noget. Det er ikke flere forhold. Det er fordi det skal jeg med. Jo. Skal jeg have mig helt. Hvor? Nej, ikke sådan sådan. Jeppe. Og så skal jeg også lige have noget sådan hvor ja, seriøst. Hvordan? Ja. Gør ham sådan her. Ja. Og hvis der er nogen, der ved, hvordan den her maskine virker, og jeg ikke finder ud af det i den her episode, så er jeg rigtig vanskeligt til. Det er bare sgu da mærkeligt til nogle maskiner. Og der kan vi så se, den styrer helt til selv. Nej. Ja. Og så skal jeg bare have det her maskine op. Eller maskine anhænger, vil jeg vel mere kalde det. Så finder vi ud af, hvad den er så sjov maskine vi gør. Vores nye fede og fjerne. Hvad kan den her maskine? Tjek lige shoppen. Det er godt for støde. Det er støde, og man kan få for støde. Det er for støde. Så den kan det da være. Nej, så. Og en af dem. Så er en forvogn, og så kan jeg finde ud af, hvad den hvor den kan se ud. Jeg skal også skulle læse spaler. Og den finder vi der. Det er ikke så godt. Og sådan der. Der kommer jeg sgu på. Og så skal der skulle læse spaler. Og som I måske ved, så elsker jeg at påføre ting, jeg lige har købt. Det bliver altid påført en gang på vejen tilbage. Og den her traktor, det er sådan en gammel en, jeg bare har parkeret hernede. Og der blev den til påført. Ellers får du lige den her. Og se sådan der. Der var. Ja, det står der som skal. Og så det var fint ud. Jeg tænkte på lidt om det. Og jeg kan måske også have en anden video, fordi lørdag der altså måske også kan komme en video, så skal jeg også se det der. Som jeg havde givet. Hvis ikke vidste det, så kunne det godt være. Det er ikke det. Der var sådan en uddanningsskole. Yes, det er den første rødby.
Ej, nej. Ja, sådan. Det er så det gode ved Farming Simulator, der kan tingene rejse sig op af sig selv, hvis du vil det. Det kan I så lære mig. Tingene rejser sig selv op, hvis du vil det. Men stadig lade være med at prøve det, for du kan få game og ikke komme op igen. Det har jeg prøvet før. Det tror jeg specielt sjovt. Det kører ikke så godt. Jeg har aldrig gjort det. Så hvis I ikke ved, hvor man sætter rotorblink på, så er det på den knap, der hedder Home, lige ved siden af den knap. Og det er så første gang, jeg prøver til baller op. Så det kan godt være, der bliver lidt uheld med det. Men man lærer. Og jeg vil se, hvis det kommer til at gå på. Nå, skulle der altså en viden lejne. Ups, forkert vej. Det er baller, vi skulle sammen med mig, hva'? Ja, der gik det så fint. Og nej, det er ikke noget. Fuck. Sådan, nu håber jeg på. Som nok kan se, kan jeg ikke høre det her. Ja, det går ikke helt godt. Jeg vil øve på næste som voksen og tid. Ja, jeg fik min første battle op. Den falder sikkert om 2. Det går ikke skide godt lige nu. Ja, den første balle er i. Det var så en. Så mangler vi kun 16 lige nu. Jeg tror sgu aldrig, jeg klarer det her.
her. Oj, jeho, anden handel. Det var en kapsel. Nej, for den her handel, der var vi så småt begynde at tage af, og så vil vi gå videre til næste episode senere. Og så ophandle. Nej. Her. Opad. Oh yeah. Sådan der. Det går jo som smurt. Og så, hey. Sådan, nu er jeg tilbage, og vi skal sige, vi ses til næste episode. Og hej hej.